Hej til alle sammen, og velkommen til første episode af Let's Play Sims 3 med mig Mikkel i hovedrollen, skulle jeg lige til at sige. Jeg har set for meget film. Vi skal lave... Nej, jeg forklarer lige først, Nej, fordi jeg er at klar. jeg plejer jo at lave Minecraft-videoer. Så jeg starter lige med at forklare, hvad Sims 3 det er. Sims 3, det er et spil, hvor man laver en familie, kan man sige. Du skal lave en familie, eller i hvert fald en person, eller en gammel, handicappet olding. Jabba jab. nej, det var ikke rigtigt, var det? Blive lagt go. Jo, det var det. Men du skal i hvert fald... Det handler om, at du skal få... Ja... Jeg burde måske have forklaret noget mere, eller få tænkt mere over. Nå. Det handler om, at du skal lave... Vi laver en familie, og så handler det om, at du skal finde et sted til dem, og så skal du passe dem og de der simmer, og få dem et arbejde, så de kan tjene nogle penge, og købe nogle ting, og få børn, og lave stamtræ, og alt sådan nogle fede ting. Og vi er inde i at lave en familie lige nu. Vi starter med at lave ham her. Han skal hedde Mikkel, og du kan lave ham om på alle mulige måder. Det der hår, det vil jeg gerne have, fordi der er ikke rigtig andre flotte hårstil, synes jeg. Der er det her, det er sådan, det er okay, synes jeg. Men jeg kan bedre lide det her. Og så skal vi have den lidt mørkere farve. Ja, men vi er inde og modificere vores sim-person lige nu. Han skal have det her. Det er så fedt. Men hvad hedder det? Det er anden gang faktisk, at jeg filmer det her Sims. Før der var der bare nogle problemer med lyden, fordi at det var skruet sindssygt højt op. Det var helt sindssygt så højt. Hvad hedder det? Så højt det var. Så man kunne slet ikke høre, hvad jeg sagde. Så tænkte jeg, at det ville være lidt bedre, hvis jeg lavede det om. Og jeg nåede at optage tre episoder lige i træk. Så det var ikke så godt. Men vi prøver igen. Og til alle jer, som der er nye til mine videoer, og bare lige har fundet den her, fordi I lige har søgt, åh, Sims på dansk, fedt. Så hvad hedder det, vil jeg gerne byde jer velkommen. Og hvad hedder det, til alle jer, som der har subscribet til mig, og ser mine videoer i forvejen og sådan noget. Mange tak! Ej, hvor er det fedt. Jeg er nået op på 400 subscribers. Jeg har fået over 400 subscribers. Jeg synes, det er sejt. Det er mega fedt. Jeg ved godt, det ikke er så meget for nogen. Der er jo alle de der, der har 1000 subs, og alle de der berømte der. Berømte, i gåseøjne. Alex og Emil, BadNB og alle de der. Men jeg tænker lidt, det her, det skal være hans hverdagstøj. Jeg har jo lavet ham en gang før i den anden, da jeg optog før. Så der er ikke så meget røg med det. Så skal vi have formelt tøj. Men det er måske meget godt, at jeg havde optaget det før, fordi at... Så har jeg ligesom... Så er der ikke så meget... Det er ikke så sjovt, synes jeg, at se folk lave simmer. Så at det hedder simmer, bare lige så I ved det. Personerne. Men det er ikke... Jeg synes ikke, det er det sjoveste at kigge og se og sådan noget. Så det er måske meget godt, jeg ved, hvordan han skal se ud, og hvad for noget tøj han skal have og sådan noget i forvejen. Men ja, jeg er nået 400 subs. Jeg ved ikke helt, om det er noget, jeg skal fejre, eller om jeg skal vente til jeg får 500 subs, og så lave et andet helt sindssygt en livestream, der er på... Jeg ved godt, der er alle de der, der laver 24 timers livestream og sådan noget. Men jeg synes, måske 5 timers livestream, eller en 5 timers video, eller et eller andet helt crazy. Hvad griner du af? men det vil være meget fedt. Kan man ikke vælge... Men der var den. Uden halskæde. Jeg har halskæde i virkeligheden, men det synes jeg ikke, han skal have. Og så jeg lidt nogle andre let's plays på YouTube med Sims. Og der havde de ikke musik på, mange af dem.
Så spurgte jeg dem, hvordan det kunne være, at de ikke havde musik på deres Sims. Og det er så fordi, at det musik, der er i Sims, det er der åbenbart copyright på meget af det. Så det er røvsygt. Så vi kan ikke høre musik, imens vi spiller, simpelthen. Synes jeg, det er lidt irriterende. Okay. Fordi jeg kan godt lide Sims musikken. Jeg synes, den er genial. Jeg elsker det bare. Okay, jeg skal også bare have det der, og så der er nogle mega fede. Dem her. Jeg elsker de her brede bukser. De er fucking fede. Så er vi jo allerede snart færdige med manden. Det var fedt. Ambitiøs. Sådan så han... Hold lige kæft. Sådan så han stiger hurtigere rang, bliver hurtigere forfremmet og sådan noget. Atletisk. Ja, strong guy. Og så atletisk, fordi at han, jeg havde tænkt, at han skulle være berømt inden for atletik, eller hvad fanden det hedder, det der sport noget. Og dygtig kørser. Til dig også. Ej, jeg er ikke gay. Bare rolig. Og så skulle han være... jeg havde også problemer med at finde de to sidste gang. Det skulle han være... Og hvad med karismatisk? Nej, jeg elsker at holde fester. Det gør jeg jo ikke. Jeg hader det. Altså, i virkeligheden kan jeg godt lide det, men... Hvad fanden var det, jeg fandt? Stjernekvalitet og sparsommelig. Præcis. Ja. Fedt. Super atletisk. Ja, super atlet. Whatever. Og hans yndlingsfarve skulle være lyseblå. Musik, pop, tærte. Nej, favorit tærte. favorit mad, efterårssalat, fordi han er sådan sund. Sådan nørd. Så skal vi have en til. Sidste gang jeg filmede den her Let's Play, der lavede jeg kun en ham her, manden her, Mikkel. Og så lavede jeg en kat, og det blev sådan lidt, altså, da, det blev lidt kedeligt, vil jeg nok sige. Hvad skal hun hedde? Mand, hvad skal hun hedde? Hun skal hedde, hun kommer til at hedde, hvad med Camilla? Eller Julie, eller... Det er irriterende, det her. Nej, hun kommer til at hedde det, min lille søster hedder. Hun kommer til at hedde Karoline. Og buja! Ej. Det er fucking sygt, det der. Det er fuldstændig Linse Kessler-agtigt. Hvor du se. Ej, hvad. Sådan der. Der. Jeg vil gerne have lidt muskler, det er der ikke noget vej nu. Hun er en pige, ja, godt. Så har vi det på plads. Nok egentlig en lidt vigtig ting. Og her der har jeg... Gå nu ind. Det flotteste hår, jeg overhovedet synes, der er i Sims 3, og jeg synes, det er helt vildt flot. Skal lige finde det. Jeg skal lige load hele lortet. Du må ikke crash nu. Nej, du må ikke... Du må ikke lag. Hold op. Oj. Shit. Hold op. Hold op. Hold nu. Der var den. Godt. Okay. Det her. Det er helt vildt nice. Så er det bare, hvad for en hård bøjle ting. Få den blå. Det skal ikke være sådan en tøse. Tøs. Er det for store mange gange, eller hvad? Det kan jeg overhovedet ikke udtale mig om. Hey, vent. Jeg tror, vi glemte. Jeg går lige ind på ham her igen. Brunard Dar. Nej. Vi glemte ikke at lave øjenfarve. Snar. Kom til blod. Gushla. Gushla. Bum. Ja, har vi fikset. Skal hun være blond? Blå. Blondine. Ja, det bliver hun bare.
skal hun have blå øjne, fordi så bliver hun sådan ligesom de der piger fra min klasse derovre. Der er bare sådan helt... La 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 la. Sådan helt blondindum, faktisk. Vil jeg våge at påstå. Hendes ansigt er det ikke lidt. Det er mærkeligt, det kan jeg ikke finde ud af. Jeg kan overhovedet ikke finde ud af at lave piger, det er sådan helt mærkeligt. Okay. Åh, den er så fed. Den her kat. Jeg skal lade være med at spamklik, det lægger bare når jeg optager. Den her er så awesome. Prøv at se, sådan en kat-agtig ting. De der bukser kan man da godt beholde, kan man? Jo. Ej, hvor er det trist uden musik. Vi lader dem bare være, som de er. Godt så. Formelt tøj. Hvad skal man have på, når de skal til parties? Okay, der skal hun have et eller helt vildt awesome. Ad. For pop-agtig. Okay, vi finder bare et eller andet hver for sig, så bliver det bare ikke en kjole. For det kan jeg åbenbart ikke finde ud af. Okay, det her, det er sværere, end jeg troede. Okay, så skal vi bare finde et eller andet, hvis det er sådan. Bum. Jeg kan ikke bestemme mig. For der er ikke nogen af dem, jeg synes er flotte. Jeg synes, jeg så et eller andet helt i bunden. Den tager man bare. Som lige at sko der. Okay, hun ligner mere og mere en sminkedulle, hvis I spørger mig. Sovetøj. Åh ja, den er kort. Ja, den tager vi bare. Sportstøj. Rafia. Det må hun da gerne have for min skyld. Det tager man også bare. Badetøj. Nyski Zanzi. Det kan man også bare beholde det der. Det er ad, det er faktisk ikke særlig flot, hvis I spørger mig. Okay. Egenskab og ting. Hvad skal hun være? Arbejde. Hun kan være... ambitiøs i hvert fald. Scoobot. Hvad nu hvis hun var en hvad hedder det? En kok. Det ville være awesome. Så pretty na. Lystfisk. Ej, det er for mandagtig. Hun skal være kok. Larkishna. Hun er en fisk. Kokketalent, og så skal hun være. Så skal hun være ikke vegetar. Sparsomlig. Carefulness. Så skal hun være en kattesimmer, så kan de få en kat. Nej, kat. Og en. Så skal hun være heldig. Det vil også være awesome. Ja, kok her. Nej, det er bibliotekar. Mester Saft blander. Svømmer i penge. Kattehyrden. Berømt 5-stjerne kok. Livret. Efterårssalat.
Popmusik og yndlingsfarve rød. Vandmand. Og så skal jeg have en kat. En lille misser. Kom så. Vi skal have en lille misser. Sådan der. Og hvad skal den hedde? Felix. Sådan der. Og det skal så være en dreng. Kan vi gætte. Hvad race? Leopard. Nej, det er ikke en leopard. Jo, jeg troede lige, man kunne få en leopard. Miau, no, du er så cutie. Miau. Åh, jeg har bare lyst til at æde den. Åh. No. Ej, den er sød. Sig noget. Misser. Ej, hvor er du ond. Nå, du sidder alligevel. Tilbehør. Man skal have en lille klokke. Kan man få det? Det kan man. Åh, det vidste jeg ikke engang. Nå, lille. Nå. Kan vi vide, om den larmer, når den går? Det vil være cute. Okay, og det skal være sådan en, der næsten kan passe sig selv, ikke? Dawn, det vil være fedt. Nej. Genial. Pæn. Og stille. Sådan der. Okay, og så skal vi ind og OK. Så har vi en glad familie. Så, og så skal de... Nej, de, vi skal gøre dem kærester, så de er ikke sammen til at starte med de to. Sådan der. OK. Jeg ved, jeg har valgt den der by, der hedder Bridgeport. Ting. Og ja, I kan se den her. Det er den mest sådan, hvad skal man kalde det? Det er den by, der er mest op at køre. Den, der sker mest i. Fordi der er mange natklubber og sådan noget. Så vi vælger afsted til at bo og sådan noget i næste episode. Mange tak fordi I så med. Og vil I ikke gerne være søde og se med i næste episode. Fordi jeg ved godt, den her episode den har været lidt kedelig. Men det er den altid. Episoden er altid kedelig i første. Fordi at det er sådan noget med at lave familien og sådan noget. Det er jo ikke sjovt at kigge på. Jeg tænkte også på, om jeg skulle springe det over, men det, ja, det var der nogen, der gerne ville have, at jeg filmede. Så vil I ikke gerne være søde, bare gå ind og kig første episode. Så ville det bare være mega nice. Mange tak fordi I så med, og tak for de 400 subs og alt det der. Gå ind og subscribe og like videoen, hvis du kunne lide den. Hvis du ikke kunne lide videoen, så dislike den, fordi jeg elsker kritik og sådan noget. Så og vær venlig at smide en kommentar med hvad I synes, og hvad I godt, hvis nu I godt kunne tænke jer, at de skulle lave et eller andet. Mega fedt. Ja, så tak fordi I så med. Hej hej YouTube.